Her har vi så vores lokaler. Jamen, jeg startede med at tage på go-kart som 7-årig. Og siden da, så har jeg vundet lidt mesterskaber rundt omkring. Og så var jeg så heldig, at jeg som 15-årig kunne komme ud og køre i en Porsche Cup-bil. Og derfor så gik det endelig stærkt. Det resulterede i nogle podiumpladser i Super Cup og banerekorder der mod verdens dygtigste. Vi startede jo med go-karten der, hvor vi kørte landet rundt i i John Tømmers kassebil. Og efterfølgende fik en autotrailer bagefter den med en Porsche Cup-bil på, som kørte rundt i Europa. Og nu står vi selv med del af det mange hold, og vi har et eget dansk racerhold med 7 biler, der holder bagved her. Så vi er rigtig, rigtig mange mennesker bag det her hold her. Og jeg vil jo selvfølgelig gerne gøre lidt glad ved at få nogle pokaler her. Det er også det, jeg selv drømmer om. Det er klart, det giver pres, og det gør bare, at jeg må give lidt mere gas ud på banen. Nu den oplevelse, vi havde i Monaco her i Super Cup, hvor vi var 50-55 gæster afsted. Og den weekend, jeg stod på podiet. Og det var jo fantastisk at se alle de her mennesker, hvor rørt de blev over, at vi har en pokal mere for Monaco. Det er nok noget af det største, man kan inden for motorsport. Så det var fantastisk, og den oplevelse, den kæmper jeg da for igen. Så det er jo god motivation. Selvfølgelig er det nogle hårde vilkår med træningsmuligheder, som vi ikke har ligesom de andre. Men det er jo ikke noget, vi ikke er vant til. Forberedelsen, det er jo hjemmefra, fordi der ikke er de træningsmuligheder, der vi snakker om. Jeg kan heller ikke lige tage den der køre på gaden i, det går heller ikke. Så det er på computeren til simulatortræning. Expo Partner har været en sponsor for mig i en del år efterhånden. Så det er jo fantastisk at have sådan en god opbakning, der fortsætter på en langsigtet plan. Da vi indgik samarbejdet dengang, det var jo med forhåbning om at komme ud og køre noget på Porsche Super Cup. Nu er samarbejdet fortsat. Nu er det bare en løbserie, eller lige have en sponsor med fra starten af. Og man har aldrig tænkt på, at man overhovedet skulle køre sådan noget der. Men så tog det egentlig bare et andet, og så har vi egentlig bare taget en dag i gang. Jeg har aldrig sådan rigtig tænkt, at man skulle køre Formel 1, eller man skulle det ene eller andet. Der har bare, hver gang vi har kørt noget, så har det egentlig gået ret godt. Og så er der bare kommet nye muligheder til den næste sæson. Så det er en sjov rejse. Det er jo familie og venner, så vi får en god weekend, selvom det er et arbejde, og mange kører, de betaler for at være der. Så har vi det rigtig godt alle sammen, også kører og mekanikere og familie og alle sammen. Det er en stor familie egentlig. Både også sponsorerne, altså de har været med lige siden start, mange af dem. Så de er jo også en del af den familie her. Så det nyder vi jo.